I 2008 blev en dansk direktør kåret som årets iværksætter. 5 uger senere var han eftersøgt af politiet, hans firma var krakket, og han sad i en bil et sted i USA på vej mod at melde sig selv. Og det bedste af det hele, næsten hele hans virksomhed var opdigtet. Det her er konkurs. Danmarks dyreste skandaler, fortalt som de tegnefilm, de fortjener. I dag, Stein Bagger og E.T. Factory. Lad os spole tilbage. Midt i 00'erne er Danmark forelsket i IT-eventyr, og så dukker der en mand op, som ligner præcis det, alle leder efter, Stein Bagger. Solbrun, veltrænet, selvsikker, altid i jakkesæt. Han har titler på visitkortet, en doktorgrad, endda et sort bælte. Der er bare et problem med de titler, som vi vender tilbage til. Hans firma hedder IT Factory. Og på papiret er IT Factory en raket. Omsætningen eksploderer år efter år. Aviserne skriver hyldestartikler, og i 2008 topper det hele. Stein Bagger bliver ved en stor gallafest kåret som Ernst & Youngs årets entreprenør i Danmark. Han står på scenen, salen rejser sig, alt er perfekt. Der er bare det, at ifølge den dom, han senere fik, var en meget stor del af den omsætning ikke virkelig. Den var bygget af papir. Så lad os tage revisorbrillerne på. Tricket, ifølge retten, handlede om leasing af software. IT Factory lavede aftaler om, at andre selskaber skulle lease deres software mod betaling over flere år. Det lyder kedeligt. Kedeligt er præcis, hvor svindel gemmer sig bedst, for de kontrakter kunne bruges som sikkerhed. Man kunne gå i banken og sige, se her, jeg har kontrakter på mange millioner i fremtidige betalinger, vil I ikke låne mig penge nu? Og det ville de gerne. Problemet, ifølge anklagen og dommen, var, at flere af kontrakterne var konstrueret. Selskaberne, der skulle lease softwaren, var forbundet til Bagger selv. Det var penge sendt i ring, ud af den ene hånd, ind i den anden, og undervejs lignede det ægte omsætning. Hver ny falsk kontrakt kunne finansiere den næste. Det er et korthus, hvor hvert kort er en regning. Væksten var ikke succes, væksten var brændstof. Og sådan et system kan kun én ting: vokse, indtil det ikke kan skaffe det næste lån. Så falder alt på én gang. Efteråret 2008. Finanskrisen har ramt verden. Bankerne kigger deres papirer efter i sømmene, og nogen begynder at stille spørgsmål ved IT Factorys kontrakter. Spørgsmål, Bagger ikke rigtig kan svare på. Så gør han det, svindlere har gjort gennem hele historien, når regnestykket ikke går op. Han rejser. På en tur til Dubai forsvinder han pludselig. Han melder sin bil stjålet til politiet, men han vender ikke hjem. Han stiger på et fly til New York. Hjemme i Danmark eksploderer det imens. Bestyrelsen opdager, at tingene ikke hænger sammen. IT Factory, Danmarks stolthed for få uger siden, erklæres konkurs, og politiet udsender en international efterlysning på årets entreprenør. Nu er det ikke hyldestartikler længere. Nu er det forsider. Og imens sidder Stein Bagger i New York. Så begynder en af de mærkeligste dele af historien. Sammen med en bekendt kører han tværs gennem USA. Manden, der for få uger siden fik en pris for at være fremtiden, sidder nu på en amerikansk motorvej, mens alt vælter bag ham. Den 6. december 2008 ender turen i Los Angeles. Og der gør Stein Bagger det, de færreste storsvindlere gør. Han går ind på en politistation og melder sig selv. Han bliver udleveret til Danmark, og nu venter ikke en scene med konfetti, men en retssal.
Sagen bliver en af de største økonomiske straffesager i nyere dansk historie, bedrageri og dokumentfalsk i et omfang, der løber op i et milliardbeløb. Og her holder jeg mig til det. Retten faktisk fastslog, han blev fundet skyldig. I 2009 idømmes Stein Bagger 7 års fængsel. Årets entreprenør blev til årets fængselsdom på under et år. Og kan du huske titlerne? Doktorgraden, Det sorte bælte. Flere af dem viste sig at være lige så solide som resten af forretningen. Det passer næsten for godt. En mand, der byggede et firma af papir, havde også bygget sit CV af papir. Tid til regnskabet, hvor vi hver gang gør skaderne op. Årets entreprenørpris. Vundet få uger før krakket. Virksomhed i T-Factory konkurs. Sagens omfang. Et milliardbeløb i lån og kontrakter ifølge anklagen. Flugtrute. Danmark, Dubai, New York, tværs over USA, Los Angeles. Slutstation. En politistation frivilligt. Dom. 7 års fængsel for bedrageri og dokumentfalsk. Så hvad lærte vi? 1. Hvis en virksomheds vækst ser for perfekt ud til at være sand, er der en grund til, at revisorer findes. 2. Du kan flygte fra Danmark, men det er svært at flygte fra et regnskab. Og 3. Den dyreste løgn er ikke den, andre tror på. Det er den, du selv begynder at tro på. Det her, det var Konkurs, Danmarks dyreste skandaler. Der er desværre nok af dem. Abonner, og næste gang tager vi den skandale, hvor svindlen ikke kostede én virksomhed, men snød hele den danske stat for milliarder i skat. Den er også helt sand, desværre.